Hej, jeg hedder Line og er 44 år gammel og bor i Aarhus og arbejder på et lokalcenter inden for hjemmeplejen og er også massørbehandler. Ja. Hvilken type angst lider du af? Jeg lider af panikangst, angst for transport, for kørsel. Hvornår oplevede du angst for første gang? Det gjorde jeg for lige knap 7 år siden, hvor jeg kørte på motorvejen og var ved at overhale en lastbil. Og der fik jeg det rigtig, rigtig dårligt i den overhalings. Dengang der vidste jeg ikke, det var det, jeg fik. Men det var første gang, jeg oplevede at få et angstanfald. Hvad tror du, der udløste din angst? Det var en periode, hvor jeg var meget stresset i forvejen og følte, at jeg var presset i min hverdag og i mit liv. Så jeg tror, det har været det, der har været årsagen til, at det har udløst det. Hvordan føles et angstanfald for dig? Det altså fysisk, der er meget kraftig hjertebanken og svedture og snoren i kroppen. Og psykisk, der er det meget sådan flugt og virkelig, virkelig bange. Og at sådan, man ikke kan tænke klart. Det hele kører rundt i hovedet på en. Meget ubehageligt. Kan du fortælle om det værste anfald, du har haft? Det var, hvor jeg skulle ud og flyve. Og jeg når kun lige op i flyveren. Der panikker jeg simpelthen og får et kraftigt angstanfald der. Det er cirka 5 år siden, tror jeg. Og det ender faktisk med, at jeg ikke kommer med flyet. Så ja, det er nok det værste angstanfald, jeg har oplevet. Hvor meget fylder angst i din hverdag? Den fylder ikke i forhold til mit arbejdsliv og min daglige gøren og så videre, men den fylder inde i mit hoved tankemæssigt, fordi jeg ikke kan gøre nogle impulsive ting. Køre længere væk, eller lige tage toget et eller andet sted hen, hvis jeg egentlig har lyst til det. Så på den måde fylder den meget. Hvordan hæmmer din angst dig mest? Den hæmmer mig på den måde, at jeg ikke har været ude at rejse i, ja, det er cirka 6 år siden, jeg har været ude at rejse sidst. Udlands. Og på den måde, der hæmmer den mig rigtig, rigtig meget. Fordi du ikke kan? Fordi jeg ikke kan flyve og køre på motorvej og tage toget kun meget korte ture. Ja. Tak for det, Line.